Godmorgen og velkommen til TKR News den 5. december. Nu er der sket flere mærkelige ting ude på Sekundeskolen, og mange eksperter mener, at det her ikke kan være et tilfælde. Jeg har min reporter ude på skolen lige nu for at se nærmere på sagen. Jeg står her på Sekundeskolen, hvor der som sagt er sket flere mystiske hændelser. Denne gang er det kun gået ud over lærerne. Ved min side står Tommy Rasmussen, og Tommy, kan du forklare denne situation lidt nærmere? Ja, da jeg kom over på lærerværelset og skulle have min kaffe, så var mælken farvet lysrød. Bare prøv at se her. Og så tog jeg en anden mælk, og det var sgu endnu værre. Det var lyseblåt. Og sådan en kaffe kan man jo ikke drikke. Prøv at se her. Her står man her med sin te og har bare sådan en kort pause, og så ser det sådan her ud. Hvorfor gør det det? Er det dig, der putter det i, Tommy? Nej, det er det ikke. Jeg tror, det er nogle elever, der har lavet sjov med det her. Men nu må det høre op. Ja, vi må ud og finde ud af, hvem det kan være. Ja, mysteriet fortsætter. Og jeg talte tidligere i dag med Sofie Jørgensen, som er ekspert i overnaturlige fænomener. Hvad er din mening om denne seance? Jo, altså, jeg har fået rigtig mange opkald om disse situationer, især op til julen, og jeg er derfor gået i dybden med fænomener, som relaterer til julen. Og hvad har du så fundet ud af? Jo, altså, jeg har gennemgået hele lærerværelset, og jeg har ikke fundet nogen spor eller fingeraftryk efter noget overnaturligt, så jeg konkluderer derfor bare, at det er nogen nar. Jeg har dog fundet nogle hjerter der ved gerningsstedet. Jeg ved ikke, hvad de betyder, men det vil jeg gå lidt i dybden med. Tak for det, Jakob. Det var slut for denne udsendelse. Vi lover at følge op på sagen.